Det hæver med bander i GTA. Bigfoot-banden. Klovne-banden. Alien-banden. Og de livsfarlige livreddere. Hvilken bande er den farligste? Se hele videoen for at finde ud af den. Velkommen til, dreng. Vi er samlet her ved den uhyggelige græskarområde her, for vi skal forvandle os om. Vi skal lave et ritual. Solen er allerede gået ned, men den var på vej ned før. Prøv at se, hvor flot himlen er. Præcis, men kan du se det store bjerg deroppe, Dingo? Vi skal derop, det er deroppe på toppen, vi skal, for at udføre ritualet. Jeg ved ikke, hvem det er. Han blev sur på mig. Men han vil slås med Dingo. Han bliver bare sur. Han vil slås med kønne? Nej. Okay. Jeg tror, vi bliver... Vi skal op på toppen af det der så hurtigt som muligt, og gerne mens det er nat. Dreng, hvor er I henne? Ja, der er sådan næsten. Altså, jeg kan se huset, vi var nede ved, det der nede. Der er fyrtårnet. Åh, det bliver vi stejle nu. Det her, det ligner sådan en klippe, hvor det er Simba, han blev født. Ja. Hey, kør det. Hej. Hvor du gør det? Oh, wow, chill, man. Bare roligt, jeg kan ikke ramme dig. Hvor har du gjort Dingo? Anden. Wow, romantisk opvarkvinde. Bare os to. Ja. Og månen. Står du og tager billeder? Jamen, jeg rabte dig ikke. Han er på vej, men vi er altså kun sådan halvvejs og sådan noget. Vi skal helt op på toppen, så... Men i det mindste er der en sti her, så... Der er ingen pause. Ja, nej, pause. Der er ikke tid til pause. Vi har holdt pause, Dingo. Kom, løb. Vi skal op ad stien her. Jeg kan ikke det her. Okay, måske godt skyde lidt genvej, og så tage den op ad hele. Det er faktisk perfekt med fuldmånen. Det er det helt rigtige omstændigheder til det her ritual, drenge. Drenge, vent på mig. Hvorfor er du så langsom hele tiden? Hvor er han henne? Det er fordi, I ventede ikke, da jeg var på vej før. Jo. Kom så. Nu har vi holdt pause igen, mand. Se, nu løber I igen til, ja. Ja, men vi har holdt pause. Jeg er lige ved at falde ud over, mand. Sluk, kønne. Vi skal ikke have noget lys. Ikke noget lys, kønne. Må jeg lave et bål? Vent, hvor? Lige her, der skal vi have lavet et bål. Pas nu på, at du ikke falder ned ad bjerget. Du er så tæt på at falde ned ad bjerget, kønne. Skal vi lave et bål her, ja, så? Vi skal lave et bål heroppe på toppen. Det er det helt rigtige. Fuldmåne, perfekt. Klokken, den er lidt over 12. Endnu mere perfekt. Kan vi, kønne, du siger ordene. Sig ord. Sig nogle ord. Bare sig nogle ord. Ugga-bugga. Ja, det går. Præcis, det går du også. Gør det. Hele mulighed. Nå ja, det er jo derfor, det ikke virker. Vi har fuldstændig glemt det. Ja, jeg kunne heller ikke mærke noget. Sådan der. Ja, det er godt, det der. Så, nu er der Eli, og så bliver vi forvandlet, efter vi er færdige med Eli. Ugga-bugga. Jeg transformerer. Kan I mærke det? Nej, kønne, han er faldet ned. Ja, hvad skal jeg komme? Kønne, kom op igen. Prøv lige at se, hvordan kønne ser. Det virkede, Dingo. Hvor er du grim, værd. Vi er forvandlet. Hvad? Du er da mindst lige så grim. Der er bare ild i dig i stedet. Men prøv at se, kønne. Han har gjort et eller andet forkert. Okay, der er gået for kønne der. Han har gået et eller andet forkert. Vi er blevet forvandlet om til Sasquatch. Alle sammen. Vi skal ud, og så skal vi lave ballade ude i byen. Kan I se dernede? Okay, måske skulle ikke lyse. Ja, det tror jeg dumt. Vi skal ned og æde dem. Ja, der er en lejr jo. Vi skal ned og æde dem. Tror I, de smager godt? Det ved jeg ikke. Jeg har lige smagt menneske. Så. Jeg kan skal jo være menneskelig. Elf ham til venstre. Ham synes du ser. Jeg tager hende der. Ja, det gør han. Okay, jeg tager hende der. Og de andre vil slås. De er ikke bange for os. Ham den anden herovre, han er tilbage. Hey, han har blot hår. Han prøver at slå mig. Jeg prøver at stikke mig. Sådan det er sgu da fedt, hans hår. Sådan der. Det var selv forsvar. Må man godt. Jeg ved, altså, hvis I andre vil spise de her mennesker, må I godt. Men jeg er så ikke særlig sulten, så. God, Chuck. Prøv at se mig. Prøv at kigge på mig nu. Oh, wow, you're on fire. Okay, det gør faktisk ret næst nu. Sådan der, dreng. Der er kun én måde at køre på, når man er en Bigfoot. Kønne, hvad er der med dig? Du, for det første, så er du blevet en forfejlet Bigfoot. For det andet, så har du... Hvad det der så end er, du kører i der? Men okay, ind til byen! Ja. Jeg kan ikke vejen. Er nogen af jer, der kan vejen? Nej. Jeg googler. Er der nogen af jer, der mangler at spinde på hjulet? Jeg tror faktisk godt, jeg kan spinde på hjulet. Okay, Kønne, du trænger i hvert fald til at spinde et kørekort. Jeg er den eneste, der kan finde ud af at parkere pænt. Jeg har ikke noget kørekort. Det var nice. Vi skal ind på casino som Bigfoot. Uga-chaka. Yes, kom så. Kom, jeg skal have nogle uga-chaka. Jeg skal have alle uga-chaka. Uga-chaka. Kom så, hvad er det for en bil? Uga-chaka. Okay, det er en eller anden rejse. Det var fordi, Kønne sagde uga-chaka for mange gange. Nå, pist. Okay, så lad os få en drink. Hallo, jeg skal bede om min uga-chaka. Vi skal have en uga-chaka. Og man kan købe en champagne til 150.000. Gør det. Det lyder som om, det er det her. Den skal have. Køb du den rent faktisk, Kønne? What? Ah, men du er jo crazy. What? Det er 150.000 dollars champagne. Den skal lige shakes. Den skal shakes. Shakes godt og grundigt, okay. Du skal sige uga-chaka. Uga-chaka. Oh my god, så er der penne. Jeg får det bare i pelsen. Det kommer til at klister fuldstændig, det her. God stil lige at købe sådan en til os, Kønne.
den, og så drikker du bare flasken. Jeg tager et vaskeægte whisky shot. Hvad er der sket med mit ansigtshår? Dit hår forsvandt. Nej, hvor er no. du blevet grim. No. Og dit skæg væk. Hvem har barberet mit Bigfoot hår? Jeg vidste ikke, du kunne blive endnu grimmere, end du var i forvejen. What? Hvordan kan du sige? Sådan, det er vokset ud igen. Rigtig whisky shot, det giver. Wow, okay. Jeg skal ud og køre igen. Okay, nope. Ej, du skal ikke besvime. Ja, det er lidt dårligt. Kønne, det betyder, at vi skal hen og hente Værsinger, han vågner op et eller andet sted. Okay, jeg har det bedre nu. Jeg kommer ind til jer. Jeg kommer her. Der er han jo. Jeg har det meget bedre nu, bare rolig. Okay, hvor skal vi hen? Vi skal finde nogle ofre. Følg med mig. Jeg er lige Bigfoot-lederen nu. Kør ind med din faggio, Kønne. Ja, ind. Hvis du ikke er bred. Ja. Gør det. Ja, okay. Sammen. Ind med faggion. Ind med faggion. Sådan der. Og sådan, jeg spærer det. Så kan I tæve ham. Så kan I tæve ham, mens han prøver at komme ud. Hvad med hende her, der står bag i disken? Nej, det er ham her. Sådan der. Kom så. Alle sammen. Sådan. Han skal bare til. Slå igen. Men slå hun igen, eller hvad? Nej, hvem er det? Nej, wait, what? Sådan der. Vi fik ham. Hvorfor? Sådan, mand. Ugo Chaka. What, Kønne? Du skulle ikke bare slå frisøren ned. Det var et godt offer, det der. Ja. Det var ikke engang den person, jeg havde udset til at starte med. Men hvad med de der sidder her og nyder dagen? Dem hvem? Der? Ja. Er det en banan, hun har? Hun står inde i den der kantsten med mig. Jeg har måske en idé. Altså, de sviner. What? Prøv at se nogle tatoveringer, hun har på ja, hvad er det nu, det hedder? På græskarne. Hallo, ikke flygt. Okay, vi laver ritualet på dem, eller hvad? Nå ja, eller? Vi skal lave Uga-chaka. Uga-chaka. Okay. Vi kommer til at gå i gang for sent, drenge. Jeg tror ikke. What? Hvad? Hvem skyder? Go. Alle Bigfoot for sig selv. Det er dårlig stil at skyde en Bigfoot. Er meget. Vi er en uddødende race. Ja, vi er en truede dyre. Eller? Der findes kun tre i verden, og det også. Og så har den fjerde, der følger efter os, nyhjernæg. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Okay, Kønne, du vælger det næste offer. Du er blevet lederen af Bigfoot-banden, du. Det ligger med at håndtere sådan et stort ansvar. Oh my god, Kønne, det var fordi du ikke... Jeg skulle ind på kortet, jo. Satan, Dingo. Har du fået dig en lille ven? Det er min lille ven. Du har fået dig en lille Bigfoot-ven. Okay, Kønne, du er stadig lederen af Bigfoot-band. Hvor skal vi hen? Vi skal til... Hvad med en stripklub? Oh. Ja, det vi kører bare. Jeg håber, der er nogle ekstra behårede damer derinde. Sådan der. Okay. Så hvad med dørmanden? Hallo. Lad mig løbe ind til jer. Lige vær. Jill, hvem er det der? Du slog mig! Jeg tror, jeg har hende i min telefon på. Ej, okay, jeg kom til start. Oh my god. Det her er nu Bigfoot-klubben. Hvad skal der om bagved? Der er omklædningsrum herinde, hvis vi gerne vil have sådan boa på eller sådan noget som Bigfoot, og der er Kønne, der er også tøj til dig herinde. Ja, jeg er godt i gang herude. Noget glittertøj og sådan. Hvad så, Kønne, du står og What? Nyder stemningen? Ja. Oi, let's go. Kønne, jeg står og performer foran alle mine mange fans. Sådan. Yeah. Du er en fire. Eller, jeg er armen fire. Og ja, der er kommet en ubuden gæst ind. Der er ikke Bigfoot. Det er ham der, som blev sur. Nej, han slår igen. Hvad bilder han så ind? Ja, vi dobbelttæver ham. Sådan der. Han er nede. Sådan der. Perfekt. Sådan. Jeg føler, at det er lidt farligt derinde. Det er politiet! Wait. Politiet. Ingen politi er tilladt i Bigfoot-klubben. Har du ikke sat skiltet op, Kønne? Nej, det glemte jeg. Drengen, der er sket noget meget mystisk ude foran stripklubben. Hvad sker der? I er næsten nødt til at se det med jeres egne øjne. Hvad er det, der sker her? Oh my god, der er meget politi. Hvorfor er der så meget politi? Prøv at se lige ud. De er jo gigantiske. Hvad er der sket? Hvem er... Jamen, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg vil lige mere. Prøv bare politiet efter. Der er nogen, der har tabt et par ubåde, vil jeg bare lige sige. Er det Bigfoot-linjen her? Ja. Sådan. Næste stop. Bigfoot-byen. Nej, først er det Bigfoot-station. Bigfoot-station. Og så er det Bigfoot-centralen. Bigfoot-centralen. Og så er det Bigfoot-købing. En person nede i lufthavnen. Og han har en dusør på sig. Det er jo sådan. Kalkuleret så. Ham tager vi. Vi skal altså ud i lufthavnen. Han er ude på selve... Ja, men så... hvordan kommer jeg... Hvordan... jeg kan ikke lige regne. Du kan køre ud over, og, altså. Okay, herover. Skarp, det er ikke skarp nok. Det er så skarp. Nu sidder vi bare fast. Nej. Flot kørt. Han er kørt ud igen. Han er tilbage. Vi skal ikke ind. Vi skal tilbage. Hvor er han henne? Bag os. Hvornår han kørt ud? Hvorfor han kørt ud? Det er da ikke ham. Er han i fly, eller hvad? Smukt. Det kan godt være, han er det. Ja, det er han vist. Han er en flyvetøj. Jo, han er en helikopter. Ja, ham når vi nok ikke. Der er en lige her. Frem. Lige foran. Sådan der. Jeg hopper bare lige ud af passagervinduet. Elfer ikke flyve. Det kan jeg sgu finde af. Jeg har Bigfoot-pilot i sig. Så er det bare at sætte efter ham, hvor end han er. Der er en, der er ved at købe en maske hernede. Det skal nok blive godt. Hop ud på ham. Så hop ud på ham. Hop! Ja, perfekt! Han væltede, og det hele. Ham kan vi. Han er gammel at købe en maske. Ja, vi skal lige... Jeg venter bare lidt til, han er værd. Han kan godt sidde og se os i sit kamera. Spær ham ind. Bare prøv at spær ham ind. Nå ja, vi spær ham ind, så han ikke kan gå. Jeg skal bare stirre på ham. Nej, det er en militærhat. Men har han tænkt sig at købe den til at gå på jagt? Hallo! Ej, han slap løs.
nu er jeg værst ikke af. Du skal ikke køre sådan en jagthue der. Det er fordi, du har tænkt dig at jage Bigfoot, ikke også? Hey, jeg har faktisk noget fedt, vi kan gøre med. Hvad hende er? Hun filmer os. Det er ikke okay. Hey, jeg har noget fedt, vi kan gøre med hende. Ah! Barbecue. I'm a barbecue. In a Barbie. Oh, in a Weber grill. Hop ind, drenge. Hop ind, Bigfoot. Vi skal have et nyt offer. What? Vi hiver ham den grønne ud af bilen, og så tæver vi ham. Jeg prøver. Det kan jeg ikke. Han har låst sin bil. Goddammit. Vi tæver ham her i stedet. Han er guld. Han er guld. Han er ude. Han er ude. Tæver. Nej, han er inde igen. Nå, han er ude den grønne. Tæver ham den grønne. Nej, han er inde igen. Goddammit, man. Så gemmer han sig ind i sin bil, den lille tø. Okay, vi tæver Andrew Tate. Oh, han slår hårdt. Ja, perfekt. Han er nede. Sådan. Det er mega fedt, Andrew Tate. Ej, hvorfor? Du er politiet og efter os igen, altså. Åh. Oh. Åh, jeg nikkede lige en politimand i skalle. Ups, det var ikke meningen. Åh, kom. No, du... Der ja, det var... Vores lillebroder, mand. Ja, det var... Ej, jeg kører ned af ham her. Roadkill. Jeg låner lige en politibil. Gem dig bag et træ eller sådan noget, så kan han ikke ramme os. Så tror han, han jamen, kan. Jamen, der... Åh, se. Åh, altså. Oh, oh my... Ah, jeg er død. Flygt. Skal vi i helikopter, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det... Ja, hvis vi kunne. Okay, jeg hopper ind i helikopteren. Jeg kan ikke få lov til at hoppe jeg ind i helikopteren. Jeg tror ikke ham der vil lade os gøre det. Skynd jer. Jo. Flygt, vi har chancen. Ja, jeg prøver. Hurtigere. Jeg prøver lidt. Jo, vi efterlader aben. Ja, men ja. Okay, vi tog... Jeg må disposable. Tog lige kommer til at savne ham. Åh, okay. Der står, vi skal take out the beast. Kan I se det? Jeg ved ikke, hvor the beast er. Eller hvem der er the beast. Altså, vi er jo the beast. Vi er beasts. Vi skal op på toppen af Maze Bank. Okay. Hvad? Nu bare lige... Vent, hoppede du ud? Jeg ramte ikke! Nej! Kønne! Kønne, vi kommer ned og henter dig. Vi kommer! Jeg kommer, Kønne! Hvordan Kønne. Ramte jeg ikke? Jeg kommer lige svævende her, en fin lille... Hvad skal vi prøve at se? Jeg er lige bag dig. Øj, du er god til det, falskeren der. Tak, lige måde. Det er Kønne ikke, han er død. Ja, det er noget, der sker. Ah, der er en helikopter lige under mig, mand! Han prøver at slice mig. Det er ham, den grønne! Det er alien, han er tilbage! Stun der, jeg har stunner. Så kan vi... Så kan vi bruge vores beast mode til rigtig at tæve ham. Sådan der. Ja. Prøv at se, han er ikke en lige så god numse som os andre. Jeg er helt klart en bedre numse. Og prøv at se, vi vil gøre noget fedt med ham. Oh, sådan. Perfekt. Hvad er politiet? Hvorfor blander I jer i Bigfoot-sagerne, mand? Åh, oh, det her er Bigfoot-business. Jeg er blevet død. Jeg blev lige død. Hvor er I henne? Jeg er tæt på dig. Jeg er tæt på det der røde vej. Jeg er død. Sådan der. I er med. Det er mega godt. Okay, ham den grønne der. Han skal blive godt. Okay. Send waypoint. Vi skal et eller andet sted hen. Vi skal hen. Ny sted hen. Hvor er offer? Han er rykket. Men der er... Ja, han er kørt heroppe nu. Hen over skinnerne? Ja. Vi gør det. Yeah, boy. Let's go. Hun har 4 stjerner efter os. En syg politijagt. Her er han er lige dernede. Jeg ser ham. Han kommer til os. Han er skadet, hvis man kæmper. Igen. Jeg kan ikke køre på bakken, når jeg først begynder at køre ned af. Goddammit. Han er stukket af, når han laver... Cargo. Ja. Så er det sjovt. Ja. Så er det bare endnu sjovere. tak. Wow, han reddede os faktisk. Jeg ved ikke engang, hvor han er. Hallo? Det er et dårligt, dumt sted, I står. Ej, altså, hvorfor er det, I skal med at køre ind i os nu? Nu finder jeg deres sanitariserer. Boys, vi skal være mennesker igen. Vi skal lave ritualet igen. Den her gang i fuld dagslys. Og vi skal gøre det her, okay, i det her område. Godt sted. Godt valg. Skal vi bare gøre det op på toppen, hvor der står Life Universe? Ja, det er en rigtig god idé. Universal. Der er en lille figur her. Der er sådan en alien-figur her. Joink. Kan I se det her, drenge? Det er det ritual her, vi skal udføre. Det ritual her, som I kan se. Så er der en, der skal lave... Jeg laver cirklen. Det er den der. Prøv at se hans numse. Ja, den er god. Ja, sin numse. Ja. Og så okay, cirkel. Laver du cirklen. Og jeg kan også stå ind i den. Cirkel. Og så krydset. Ja. Krydset. Okay. Kønne, pas nu på, du ikke. Undskyld. Prøv at give den noget plads. Ja, undskyld. Ej, den bliver grim, fordi kønne står i vejen. Ja, det kan godt være, at du risikerer at blive grim, når vi er færdige med det her ritual. Jamen, ja, i forvejen, så det, altså, det går nok. Og så ballerne til sidst. Så ballerne. Nu må man ej for glemme. Perfekt. Så er godt. Og så kan vi få... Bålet. Yes. Okay, ja. Er nogen, der har bålet? Ja. Uga chaka. Jeg kan ikke huske det. Det virkede! Uga chaka. Yes. Og hvad sagde jeg? Prøv at se, hvordan er kønne, han ser ud, fordi han kom til at udlægge sig til. Ej, kønne, der er gået noget galt. Goddammit. Nå. Vil du have Versinger-merch? Du kan få t-shirts, hoodies, sokker, drikkedunk og meget mere. Find det på versinger.com. Okay, drengen, velkommen til. Hvad skulle det være? Skulle det være taco? Jeg har taget frokost med her. Din taco-bil. En hel vogn med taco. Må jeg få den? Du må få en. Jeg vil have hele vognen. Det koster $2. Okay, fair nok. Sådan. Ja, fair nok. Nå, vi skal ind og skifte tøj, fordi drengen, vi har en plan i dag. Dreng, der sidder nogen derovre.
De er helt grå. Jeg tror ikke, de er ægte, for at være ærlig. Nå, okay. Det er jo en fejl, enhver klave. Nå, okay, dreng. Nu skal I høre efter, fordi vi har jo talt om en episk joke i dag. Eller en plan. Vi skal klæde os ud som aliens, og så skal vi overfalde folk, uden de ved det. Jeg er så klar. Vi skal finde... Okay. Hvad er det, det outfit hedder? Ja, det er jo godt spørgsmål. Ja, først skal vi lige finde den dragt, jo. Den hedder eller med det interloper. Jeg skal lige over i min egen garderobe og finde den, tror jeg. Ja, jeg tror også, vi skal... Vil du med, Kønne? Det er ikke en booty, du har på der. Ja. Ved du hvad, jeg låner lige den her ambulance i med... Okay, det kunne politiet ikke lide. Man må ikke låne ambulance. Sådan der, jeg kørte lige politimanden over, så før kan han kan jeg hjælpe ham lige om lidt, eller når en anden ambulance kommer. Så kan det også være, at jeg er så sure over, at jeg tog en ambulance, når der kommer en ny, ikke? Ja, det er rigtigt. Hvor er mit hjem overhovedet? Det er træls ikke at vide, hvor man selv bor. Altså, I kan også bare gøre det ved jeres kontor eller et eller andet, men det er jo ikke på at gøre det i huset. Jeg har fundet min episke lejlighed her, når de skal op og skrive. Det er mit kontor, jeg var ind til. Det er jo mit hjem. Det tror jeg så godt, du kan der. Men det ligger lige sådan en anden, så det er jo lidt lige meget. Drenge, min garderobe, den er i hvert fald 1 million dollars værd, siger det bare. Perfekt parkeret der. Og så ved politiet overhovedet slet ikke, hvor jeg er taget hen nu. Vil det ikke være nice, hvis man kunne boligspekulere i det her spil? Jo, det kunne det faktisk. Jeg kan ikke finde den dragt. Det er det samme herinde. Altså, der er ikke nogen forskel. Jeg prøver også lige at lede for. Outfit Special hedder den. Jeg har lige fundet et andet alien-kostyme. Hold fast nogle baller, han har. Okay, ikke Kønne, slap af. Snak om alien-baller, mand. Prøv lige at se. De er sådan helt ro. Ja. Kønne, du er så tørstig. Det er helt utroligt. Jeg går lige ned i min garage, så kommer jeg ud til jer, og så mødes vi. Okay. Det der, det er den perfekte alien-bil. Jeg kommer her. Han kommer der. En fuld ambulance. Wow, Kønne. Det er nogle flotte baller. Det er sgu da de samme baller. Jo, men de er sådan, du er sådan helt røde. Du er sådan halv af. Jamen, mand. Vi skal lave nogle spilleregler. Og vi skal altså i samme gruppe, sådan, så vi ikke kan slå hinanden. Hvad for en bil skal vi køre i, først og fremmest? Jamen altså, vi kan ikke være fire i den her, vil jeg bare lige sige. Det tror jeg godt. Tror du? Altså, jeg tænker, at den her bil, den skal vi bruge en gang, når vi er klovne. Men i dag er vi aliens, så... Hvem er ham der, der står og tager billeder? Nej, hallo! Du skal ikke tage billeder af os, mand! Hvad tænker du på? Du kan ikke tage billeder af aliens! Det er ulovligt, det er Area 51, altså, det her! Vi er jo på en hemmelig mission, folk vil vide, der er aliens her på jorden, jo! Eddermame, hallo! Yeah, okay, perfekt! Prøv lige at hoppe ud af den igen, Værsing, og simpelthen laver den der igen. Flyvende alien! Jeg skal også lige ud. 2 sek. Gutter, kom lige ud af bilen alle sammen, fordi vi skal lige snakke om de der regler. Ja, okay. Vi skal lige snakke om reglerne. Jeg tænker, jeg har nogle gode regler. Vi må bruge 2 forskellige våben. Det ene det våben, vi må bruge... Kæft. Det virkede. Fokus det virkede. Her. What? Er min alienkraft at kunne styre bilerne? Og tale til bilerne? Og kunne... Stop dog med at dytte ass, man! Når der kører du videre i stedet for... Så... Okay, det var en dårlig idé! Okay, ja. Vi kører over en bus. Okay, fokus. Ja. Det ene våben, vi må bruge, det er den her alien gun. Den, der kan få ting til at flyve sådan der. Den anden ting, vi må bruge, det er køller. Hvad nu, hvis det spidser sådan til? Er det så... Ej, okay. Hvis det går helt galt med en anden på en oppressor, der vil dræbe, så må vi godt bruge den der laser gun. Ja, det må vi godt. Godt at vide. Men starten eller den køller, lille laser gun. Ja, det gjorde næste der. Okay, skal vi på tur? Skal vi køre? Ja. Markere en. Hvem skal vi hen til? Okay. Vi skal finde det første offer. Det skal være der en på herover. Der står en herover. Der står også en derinde. Står den stille herovre? Pas på! Jeg kigger på kortet der, det er uheldigt. Nej, lige derop, og ham havde vi. Det er ham, der dræbte os tidligere, Kønne. Herrem skal vi have. Vi har lige skiftet... Han er aggressiv, ham der. Ram ham! Inden og ind i bilen! Spær ham inden, og så er det ud. Så er det ud. Kom med køller. Nej, alien! Ja, sådan der. Alien kom. Nak ham. Op på den anden side af ham. Kom ud med dig, mand. Nej! Ud med dig. Ej, prøv at køre mig ned. Okay, nu gør han ikke. Vi skal ham ud af den der bil. Vi skal ham ud af bilen. Og han ligger på hovedet. Nej, vent. Ja. Nej, ikke skyd, når han ligger på hovedet, mand. Jo, han kommer ud nu. Døren er åben. Der er hans bil! Han skal dø hele vejen. Nej, så nu, han vender sig om. Han prøver at vende sig om. Han prøver at flygte. Nej, han er... Jeg blev kørt ned til bil! Oh my god! Nej, kom tilbage. Altså... Mission failed. We'll get him next time. Mission failed. We'll get him next time, boys. Er det ham, der er noget? Det er det. Nej. Nu skyder han efter aliens. What? Hvad med? Er han ikke klar over, at vi er fredet ifølge FN-kommissionen? Okay, kør ind. Sådan der. Han var det godt. Han døde. Jeg døde også. Han døde. Kom lige. Jeg kommer lige tilbage. Sådan der. Nå, han forsvandt. Okay, hans bil sprang i luften. Det er godt til gengæld. Det gjorde vores. Der er også en her. Her. Gutter. Jeg kommer. Jamen, jeg spawnede lidt langt væk, fordi jeg blev skudt. Han står og kigger mærke. Kommer til det forkerte. Vent, han ligner ham der på skiltet om bagved. Vi nakker ham lige. Slå ham. 3, 2, 1. Hen til alien-mobilen! Hen til vores UFO! Oh my god, jeg blev skudt.
Jeg er skudt af politiet. Ja. Jeg er døde. Åh, nej. Åh, oh, no. Hvad er det der? Åh, oh, no. Ja, oh, yeah, vi skal flyve. Ja. Oh. Yeah! Alien E.T. Phone Home. Oh. Perfekt. Hjem til vores hjemplanet. Ej, så tæt på. Det var lige før, vi landte. På hjemplaneten der. Han er der. Nej. En politibil. Okay, pit ham. Pit med ham. Ja, vi pitter ham. Ja. Sådan der. Øj, der er mange mennesker. Jeg kan se ham ud. Shit, mand. Okay, jeg hopper også ud. Okay, ud. Så er det nu. Gå amok. Sådan der. Ja. Jeg venter på hovedet. Jeg tæver hans bil. Politiet. Jeg er skudt af politiet. Der er virkelig langt politibetjent. Politiet også efter mig. Nu døde jeg. Fik en bil lige på mit lig. Ej, ja, okay. Politiet fik også. Politiet nakker aliens. Jo. Man skulle tro, de havde et problem med, at vi invaderer deres planet. Ja, men jeg vil heller ikke være. Hvor er Scoop-mobilen? Ja, den ligger... Hvor ligger den henne? Politiet har konfiskeret den! Wait, politiet har konfiskeret den! Den er lidt langt væk. Men politiet har også konfiskeret den der civile bil lige der. Ej, nu kørte de mig... han kørte sin kollega ned! Vi bryder lige vores regler en gang imellem med det der våben, men det går. Ind. Jeg skal lige bag. Sådan der. Kom her. Skal ind bag. Vi skal party her, Maja Kønne. Jeg ved ikke, om man kan ringe, hvis der er noget at gøre. Oi, der er en med tunge våben. Oi, det er tunge våben, det der. Efter ham, boys. Det er ham der, lige der. Wait, hvor blev han af? Kom her. Det er fiskehår. Kom til at fiskehår. Vi gør sådan her. What? 2 sek. Hvorfor skal vi ramme? Sådan der. Sådan, bing ham. Køller. What? Hvordan kan du? Slip mig så bare. Sådan der. Au, stop med at slå mig i hælene. Hallo, det er ham her, vi skal slå på. Jeg har en forkert debat. Oi, der er en anden hernede. Hvad vil han? Der kommer en i en bil der. Sådan det. Ja. Kravler han ud? Han kravler ud. Tag ham. Ja. Han er bare væk. Stop med at tage mig. Peace politi. Jeg har intet liv jo. De finder mig aldrig her. Hvem er ham der? Nå, kom. Ja, jeg vil. Tipper. Der er laser. Ja, han er ude. Han er død. Okay. Wait. Vi bliver skudt af laser. Ja, der er... det er vores eneste svaghed. Det her, det går mok, så må jeg også bruge min laser. Kan man snipe ham fra med pistolen? Sådan, jeg brugte min laser. Okay. Hvordan skal man sgu også lige klar? Det kunne politiet ikke så godt lide. Ej, jeg prøver at gemme mig en busk. Jeg var helt grøn, så jeg tænkte, det var perfekt camouflage. nej. Ha. Men vores limousine, den virker stadig, så vi skal videre. Ja, okay. Ind. Jeg prøver. Okay, jeg bliver nødt til at løbe hele vejen ud. Vi sidder fast. Vi sidder fast. Det er en politimand. Jeg er død. Wait, what? Den kører selv, jeg er død. Den døde, ja. Nå, så skal jeg komme ud. Vent på mig. Nej, nu bliver vi laseret. Og sidste svaghed. Nej, det er frem derop. Crap. Okay. Jeg har åbenbart også en svaghed over for bly. Er limousinen stadig i velbehold? Ja, den er... I ved, hvad det er tid til. Han tager gunnen frem, Nej, han laser mig! Kønne, du holder ham bare på plads der. Jeg holder ham. Okay, det kommer det ikke ud. Sådan, det er godt. Vi skal godt, Kønne. Slå ham. Nej, Kønne, du skal ikke lave den om. Nej, Kønne, lave vand, når den først er væltet. Han ligger ude. Slå, dø. Jeg har ham. Nice. Vi har ham. Ja. Lige pæk! Yes! Lige nogerne! Yes! Han kan ikke få børn her mere! Han skyder os! Vi ryger! Vi kan tage en bus, drenge! Ja, en bus! Den kan vi spærre folk ind med os nu! Skal vi på bustur! Er der ikke en, der virkelig... Der er mange op! Han holder der! What? Der er rigtig mange af dem der! Var det perfekt! Nej! Jo, så er det nu! Det er nu! Wait, det virker ikke! Smadrer dem! Nej, jeg døde! Jeg kan ikke gøre noget ved den. Jeg blev boret, står der. Jeg ved ikke, hvorfor, om den er bare for tung. Men den virker ikke. Der er en på under pressen nu også. Nej. Altså, det er hårdt at være Jeg prøver. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg har prøvet at skyde, men jeg tror ikke, det virker. Kom ind i min helikopter. Er det helikopteren, vi kører i? Okay. Ja, nu kører vi i helikopter. Luftangreb. Wait, hallo! Han skal sgu da ikke spawne i oven på os, mand. Det er sgu da hacks, det der. Han var lige ved at ramme din helikopter. Men der er 2 dudes ved siden af hinanden herovre. Ja, det er også der er 3. Okay, skal vi springe ud i faldskærm og nakke dem? Ja, det er Paulis, Gamer, Loot og Doomer. Okay, vi springer ud, når jeg siger nu. Okay. Hvorfor lander vi på af dem? Den pink. Røde her. Okay, 3, 2, 1, spring! Han er i bevægelse. Okay, fair. Ja, det er lige meget. Hvordan er det, mand? Du snakker på. Han kører en orange bil. Ja, han stikker meget hurtigt af. Det var ikke så godt, det her. Hey, der, vi har fået en ny... Han har taget alien outfit på ham her. Wait. Vi har fået en teammate. Er han med? Han skal eddermame ikke med, mand. Det er kun alien bus, det her.
Han blev bare kørt over ham den anden der. Okay, jeg kører bare den her vej, så jeg håber, at vi møder nogen. Han er et bil! Lige hvor du er. Okay, ud gutter. Jeg springer ud af vinduet. Jeg holder ham i skak. Han kan ikke gøre noget der. Nak ham med køller. Det var med køller. Han prøver at stikke af. Det lykkes ham. Nej. Okay. Det var stadig løs med køller. Nu stjæler Zappa vores... Han sprang det hele i luften. Han selv destruerede. Det Ja, vores bus er blevet stjålet af Miss Piggy Wiggy. Og Zappa og Miss Piggy Wiggy tager vores bus. Så kører vi med bus med de her. Ja, men så kan vi ikke sprunge i luften. Måske. Det er meget smart. Nu teleporter han også bare et eller andet i stedet hen, mand. Men hvor skal vi så hen? Ja. Vi kan stjæle et fly og styrte ned i nogen. Vi skal til Jupiter. Vi flyver hjem af. Jeg ved ikke, hvor vi er fra. Det er virkelig... jeg kan ikke finde at flyve, bare lige helt så det har vi fundet ud af. Jeg er rigtig god til at flyve. Wow. Nu har han tilladet til at lette på 943. Jeg sagde bare, at vi er væk fra Mars, så hvis det ikke lige, hvor vi skulle være fra. Okay, hvor ligger Jupiter? Opad. Ja. Opad. Vi flyver direkte kurs mod Jupiter. Flyv, jeg skal hjem til min hjemplanet. Nu hvor vi er i et fly, skal vi så ikke prøve at styre det ned i en bounty, der er lidt længere væk? Jo. Hvorhen? Er det den der langt ude? Ja, den er sådan midt på mappet. Er det ude ved Fort Sanduco? Ja. Takker det, Køje. Ja, han er der. Jeg springer altså ud. Det går helt til der. Baby, døde ikke. Hvordan døde vi ikke? Det er fordi, det er mig. Nå, ja, det er rigtigt. Men jeg hopper også ud, og så bare lander på hovedet, nogle damage. Brandvæsenet kom ned og med mig hurtigt. Kom. Kom her. Ud! Mit signatur exit. Det er nu, vi gør det. Jeg sætter jer af, og hvis I ikke når at dræbe ham, så samler jeg op og flyver videre efter ham. Han er i gang med et eller andet dernede. Han er offroad. Han er i gang med en vigtig mission. Skal vi hoppe ud? Okay. Eller bliver jeg sætter jer af. Jeg sætter jer af, hvis I kan genbruge helikopteren. Ja, vel. Der. Hvordan får vi ham, hvis ikke han holder stille? Kan vi punktere ham, måske? Det kan være, vi er nødt til at lokke ham, måske. Få ham til at tro, at vi er friendly, og så i virkeligheden er vi det slet ikke. Okay, men han gør det selv. Han klarer det selv. Det virkede. Yep. Okay, hvor står der? Vi kan ikke nogen bounty på ham. Er der så ikke bounty? Jo, der er. Jo, den er der stadig. Den er stadig. Oh shit! Bail! Nej. Nikolas, stop det! Ikke gør det! Ej! Lad os lige skifte til min alien gun her. Det tror jeg også lige, vi er nødt til. Jeg fik ham. Nice. Ikke mere. Okay, $1,000. 1,000, det var ingen tid. Så må vi dræbe ham et par gange mere. Bountyen er væk nu. Det er lige nok. Ej, nu mistede vi også vores helikopter, jo. Nej. Så bliver vi nødt til at dræbe ham lidt mere. Hvor skal vi hen? Sæt lige waypoint. Det hedder Robani 33 Asshus. Og så har han et pineapple ansigt. Vel, okay. Der er en inde i sit hus herovre. Vi kan stå og vente på, han kommer ud. Det kunne faktisk være sjovt. Okay, det gør vi. Jeg ved ikke, hvor langt den her helikopter kan flyve endnu, vil jeg sige. Åh nej. Den springer ud af sig selv. No! Den hoppede ud af sig selv. Det er Alien Home Invasion, det her. Jeg distrækter ham her. Jeg tager ham! Han skyder! Ah! Okay, jeg tager kvinder. Sådan der! Han er ude! Tag ham! Han prøver at løbe ind! Han løber ind! Nej! Kæmpe fail! Skal vi vente på, at han kommer ud? Ja, han kommer ud lige med. Vi kan også ringe på. Man kan ikke slå ham derinde til gengæld. Nej, det kan man ikke. Han har ikke set mig. Jeg sniger mig op bag ham. Han fik mig! Hold ham distraheret. Oh shit, man! Så kommer der bare sådan en rocket flyvende. Okay, det er en anden. What? Han er løbet helt deroppe. Bernard. Er det Alien Pool Party? Ja, det er Alien Pool Party. Jeg kommer op igen. Hallo, ikke det der sprog til mig. Tal pænt. Du må ikke bande. Det værste, jeg kunne have sagt på aliensk. Du må ikke slås i poolen! Du må ikke slås i poolen, kørende! Jo, det må man godt. Og heroppe, der kan man stå med våben. Der er UFO'en. Det går lidt galt for ham. Vi er blevet hentet, drengen. Vi skal til hjem. Vores lem. Hvordan kommer vi op på? Okay, vi går bare ind i den. Okay. Kønne! Ses! Farvel, kønne! Den farligste bande går amok, og det hele ender i kæmpe kaos, du ikke vil gå glip af. Og hvad du heller ikke vil gå glip af, er Versinger Musemotten med LED-lys rundt i kanten. Du kan få den på versinger.com eller det øverste link i beskrivelsen.
Kan vi lige få vores bedste klovnegrin, hvad jeg sagde? Pønne? Åh, det er faktisk creepy. Det gjorde mig bange i hvert fald. Jeg er ikke det, hvad klovn siger jo. Okay, så er det mig. Mit lyder sådan her. Nej, tør jeg ikke møde en mørk gyde, eller nogensinde dænker. Værsing er din tur. Okay, den vinder, men du har også ekoeffekter og alt muligt. Det er rigtigt. Jeg tror altså ham der, han er færdig. Hvorfor stopper du? Hvorfor stopper du? Kom, vi går op i rutsjebanen. Okay, hvem kommer først hele vejen rundt? Hallo, jeg startede bagerst. Smutvej! Åh, Kønne skal starte forfra. Åh, jeg tager en shortcut her. Haha! Det eneste, der kan stoppe mig, det er, hvis vognene kommer. Nej, vi når det ikke. Nej! Og værsing er nok med. Jeg går nu. Ja! Jeg nåede det! Nej, hallo! Dango, du skubber! Vi har en klovnebil i dag. I kan også køre den, det er din. Jo, og jeg tænker, I kører, fordi den går i stykker, hvis jeg kører. Lad os tage hen til ham der. Hvor? Jeg har sat en marker. Det der, vi skal hen til ham der. Ej, op! Okay. Tænk hans bil! Nej! Hallo, kom tilbage! Det var efteren! Det var ham der! Det er bilen! Kom nu, vi vil bare gerne lege lidt! Ej, men lege lidt for meget mere. Ja, det virker. Væk med den. Du sked den ud. Okay, jeg dropper jeg ned i hovedet bare med herover. Okay. Ja, ham kan du godt ramme. Han er midt på vejen. Men han kører. Det bliver lidt svært måske. Jo, han står stille. Han hedder Philip. Sådan der. Jo, perfekt. Okay, jeg rammer. Jeg styrter. Nej! No. Værsinger. Kom og hjælp med din yks. Kom nu, Philip. Kom nu, Philip. Vil du bare lege? Kom nu, Philip. Ikke bare sidde derinde og ikke lege af klovnene. Han har ikke altid den klovnofobi, og så han tør bare virkelig ikke at komme mod bilen. Han er super bange for klovnene. Åh, han er tilbage. Nej, du skal ikke køre. Lige her. Du skal ikke være dræbt. Au, Philip! Vi havde det lige så sjovt. Det er jo en del af vores job, det er jo at tyrannisere folk. Så selv når de tror, at de er flygtet fra os, så kommer vi tilbage. Ja. Endnu stærkere. Hvad laver han ind i gyden? Hallo, Philip! Hans bil kan ikke flippes! What? Han er hackerbil. Nej! Jeg føler, at vi havde overtaget på ham, men det havde vi så ikke. Hvad laver han herude? Åh, han ved slet ikke, hvad der venter ham. Okay, ud her. Go. Sådan. Ej, jeg skal ikke ind i bilen. Nej. Hvad skete der? Kønne, hvad laver du? Åh, jeg bliver kørt ned og kvæst den lastbil. Du ødelagde din egen bil. Hvad skød du med, Kønne? Jeg havde åbenbart en compact grenade launcher. Oh my god, han er herhenne. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Klovnebilen er tilbage. Klovnebilen er tilbage. Og det fede er, at den er ved siden af den gamle klovnebil. Oh, man. Kom. Skal vi have et nyt offer? Og der er en, der vil ind og vil købe tøj. Jeg løber mig på mit klovnegrin. Hvad laver han op på broen? Nej, han er ikke ved at hoppe ud, vel? Vi skal op og underholde ham og gøre ham glad. Vi er klovne. Vores formål er at gøre folk glade. Åh, crap. Du skal ikke hoppe ned fra broen. Det er meget farligt for dig. Stop. Nej. Han kan godt glemme det. Flip den. Jeg kan ikke flippe den. Jo, sådan der. Den er flippet. Nej, han gjorde det. Han hoppede fra broen. Buddy, jeg kommer! No. Han er faldet helt ned. Jeg holder øje med jer. Jeg passer på bilen. Sådan, vi er nede hos ham. Vi er nede hos ham og hjælper ham her. Nu skyder han også. Jeg tror ikke, han kan lide klovne ham her. I see you, Kønne. Hvad laver du hernede? Jamen, jeg var lidt på afvej. Det må man nok sige. Næste offer. Det er mig, der kører. Okay, fair nok. Vær sikker, du skal ikke prøve på noget. Nej. Hvor skal vi hen? Der sidder jeg bare her bag i, helt alene. Du må godt stoppe med lidt dyt horn. Nej, det kan du godt glemme, Marker. Det kan du godt glemme, Alder. Så skal... Brugens... MP! Den har jeg ikke flæsket ud, jo. What? Hvad skete der? Jeg gjorde knap nok noget. Det er selvfølgelig uheldigt. Hvem er det her? Hvem er ham her? Kom så, Skarvej. Skal vi ikke ud og gå og løbe en tur? Kom så. Kom så, bare gå. Så går vi her. Ja, nu løber han. Hvor skal han hen? Hvad skal han? Der er en fra siden, der stod med nogle andre. Hvad laver de? Der er en her. Skarvej, han døde. Han døde til ham herhen. Efter ham her. Ellers jo. Go. Hvorfor prøver han at bobbe? Det giver hjælp, sgu da ikke noget. Jeg skal bare indhente ham. Det blev man kørt over.
Åh, jeg kan ikke engang slå. Ja, jeg er død. Nej, nu kører han. Nå nej, han har taget vores klovnebil. Nej, vent. Skautermand. Au. Okay, Skautermand. Nu er der en anden spiller også. Jeg tæller her med ham. Okay, jeg har bilen. Ja, men. Kom nu ind. Jeg prøver. Nej, jeg er død. Det var LSJ, der dræbte. Jeg åbner døren lige ind i politiet. Den kunne køre bare videre, hvor han døde på rettet. Hvorfor er der så meget politi her? Der er måske noget at gøre med en politistation lige der, men Er det? Nå. Det er LS-gutten. Jeg prøver hallo, at flippe ham. Siden, jeg prøver at flippe ham. Åh, oh, ups, den kunne døde. Åh, oh, han er flip! Yeah. Han er flip! Perfekt! Nice. Han sidder fast han der. Han kan ikke gøre noget. Ja. Wait! No! Nej. What? Tassinino kom og dræbte alle! What? Hey, Dingo. Tassinino er her. Vil du ind, eller hvad? Ja, go. Åh, oh, jeg er punkteret. Overalt. Lovende laserlys, mand. Oh, der er en hernede. Det. Hvem er det? Det. Åh, ja. Ej, han er ikke. Han er der. Tassinino sniper mig. Ej. Tassinino, kom her. Ed mit laserklovnelys. Ja, han åd det. Og jeg er ude, så ganske almindelige blykugler for politiet. Jeg evakuerer jer, fordi det her, det går galt. Altså, hvis jeg var her, vil jeg komme væk herfra. Ja. Der kommer airstrike! What? Hvem er det, der gør det? Wait, what? Oh, jeg tænker lidt airstrike. Hvem er det, der kører rundt i en kamp? Det er mig. Åh, det er for den her, den skyde, politimand. Hvad tænker du på? Et ærligt, mand. Jeg kunne være kommet til skade. Hey, Skautermand! Er han tilbage? Jeg er lige blevet samlet op af Skautermand. Er der nogen, der vil hjælpe mig, fordi jeg starter helt væk? Åh, han kommer her. Skautermand og mig kommer her. Jeg ved ikke, fordi jeg sidder fast. Ikke skyde. Okay, det er dig, der er derinde, køn. Vi skal have en helikopter af en art. Åh, LS kommer i sin kampvogn. Åh, han kører mig bare ud. What? Hvad er det for en unfair hold, han har gang i her med en kampvogn? Okay, ham der LSJ, han er gået fuldstændig amok med sin kampvogn. Han kører bare og springer alt i luften lige pt. Værsinger! Åh! Ej, du løb lige ud foran jo! Du skulle løbe den anden vej! Jeg synes, du skulle have bremset. Ah, nej. Så mangler vi bare kønne. Det er mig in real life, det. Nå, kør med mig! Kør med mig! Nu kører med mig! Vælde, der er sådan nogle små figurer inde i. Prøv at køre fremad i kønne. Wait, er du sat på? Wait. Han kommer der. Hurtigt ind. Han skyder nu. Kør. Stik af. Vi kan ikke nå at sætte det op. Det er too late. Sorry. Too late. Vi kan ikke nå at gøre noget. Det er nøjeren. Køn, vi kommer tilbage efter dig. Ja. Jeg bare kaster håndgranater på vejen. Åh, jeg nakker ham! Nice. Jeg kastede bare... Jeg lavede ikke andet, at han kastede håndgranater på vejen. Og det døde han sagde. Ej, og nu er der en anden kampvogn. Redningsmission. Kom. Punkteret. Vi er punkteret. Vi har ikke noget jul. Ja. What? 200 meter er vores sidste offer. Lige her. Åh, spam ind. De kæmper sig. Og så ud. Clownfjester. Det er Skutermand den ene. Han er blevet kidnappet. Skutermand. Vi landede lige på den. Skutermand er blevet kidnappet. Wow. Hvad laver han? Jeg ikke køre med vores bil, mand. Stop. Kom tilbage. Det er perfekt, det der. Kom tilbage. No. Høn, du bliver mast. Ja. Nej. Det kan køre galt. Hvor skal han hen? Åh! Hvordan er jeg ikke god af det der? Du er Skutermand! Jeg tror, han var vores ven. Kom, boys. Kom. Jeg har en plan. Først din plan? Skal I ind i bilen. Det kan jeg godt finde ud af. Stiger allerede ind. Sådan, det er en god mand. Det er du god til. Og så skal vi lige hen til garagen. Kan man rent faktisk være flere? Ja, men jeg kan. Og jeg kan se, at Dingo sidder på forsædet. Så reparerer vi den lige til starten, fordi at den var gået lidt i stykker. Den skal jo ligne en livredderbil, ikke? Nu er du lige hele overraskelsen. Men prøv lige at se. Bum! Og jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, drenge, men prøv at se, der er en snorkel på. Der er sådan en snorkel på, sådan, så vi faktisk kan køre lidt ud i vand. Ja. Så kan den trække vejret under vand. Jeg tror, den er god nu, drenge. Ej, prøv lige at se, hvor godt det ser ud, mand. Med det røde lys nedover. Det er en god forskel. Ja, det er. Lyset. Men drengen, så skal vi på eventyr. Skal vi ikke køre ned til stranden og redde nogle mennesker der? Vi skal lige have badetøj på først. Tænk, at jeg glemte det. Altså, det er jo vigtigt, at vi ligner livreddere. Ja, det er det. Præcis. Nu skal det boys ud og redde nogen. For eksempel hende der. Hun skal lige reddes. Hun ligner, det godt kan blive reddet. Sådan der. Hvorfor? Det, der sker, den måde, vi redder hende på, ikke, det er, vi skal lige passe på, at vi ikke tæver hinanden. Nu ligger hun der, så bliver hun hentet af en ambulance. Ligger hun på hospitalet og kan ikke røre sig i rigtig mange uger. Hun kan ikke spise, fordi vi har brækket gæben på hende. Og så taber hun sig. Okay, det er du gennemtænkt. Okay, drenge, så skal vi finde det rigtige klunds. Vi skal have badebukser på, og vi skal lige en livredder, drenge. Det er det, vi skal. Prøv lige at se mig nu, drenge. Det er så sexet, mand. Ej, det er ikke. nej. Skal vi have det her? Jeg kan nu altså meget godt lide det alligevel, selvom de her shorts er så lange. Nej.
Yes. Sådan, boys. Vi er livreddere nu. Let's go. Oh, det er også godt være, der er sikkert mange mennesker i havet lige nu, som skal reddes. Hende der, hun er altså ikke blevet hentet endnu. Ja, I kommer tilbage ind senere. Ja, okay. Hun bliver lige liggende der. Vi henter hende senere. Ja, okay. Kan man komme ned? Ja, selvfølgelig kan Okay, hvem skal reddes? Der er 4 mænd lige der. Kom, de bliver drukne. Ja. De tænker på at gå ud i vandet og drukne. Ja, hallo. Kun ud til navlen. Ikke længere end ud til navlen. Jamen der, han prøver at løbe ud i vandet. Stop ham. Han kom forbi. Han har spist en masse mad. Man må ikke svømme sådan. Og spise samtidig. Ja. Oh, det føles bare godt at gøre en god gerning. Altså. Ja, det gør det. Vi vil lige teste snorkelteorien. Og ja, så hvis der er nogen, der skal redde, så kan vi nemmere redde med bingen. Så vi lige... Præcis. Snorkeland. Åh, nej. Nej! Hvor han kigger på sin telefon på stranden. Det er ikke... Du skal holde øje med dine omgivelser. Du kan ikke bare gå og kigge på telefonen med... Det var mad! Det var mad! Du må ikke spise mad på stranden! Sådan der. Nå. Okay, sådan der. Det er ved at blive aften, så folk går hjem fra stranden nu. Måske skal vi gå ud og redde nogle folk i byen. Nogle andre spillere måske. God idé. Lad os gå ud og redde dem. Hvad nu, Stine? De lige tager en tår vand eller sådan noget, så de er ved at drukne, ikke? Prøv at se ham der. Han prøver at distrahere. Lad som om han ikke ved noget, og så snakker telefon. Hey, jeg tror, det er ham her. Han ligner en, der godt kan finde på at slås. Det skal du være med. Ikke tænd på den her. Det må du ikke. Hallo? Ikke? Jeg tror faktisk, kønne lige stak mig lidt. Undskyld. Sådan. Du skal slukke dit bål, inden du går. Jeg tror ikke, ham der kommer til at tænde flere bål. Ikke nok med at slukke det. Du skal tisse på det, hælde vand på det og alt muligt. Du skal være sikker på, at gløderne er 1000% slået ud. Jeg skal nok redde dig, kønne. Tak. Det var noget af en redningsraket, det der, som vi kalder det. Det var en effektiv livredning af kønne der. Men kom med mig, så skal vi hen til redningsbilen, eller livredderbilen er det jo. Der er den jo i al sin pragt. Den er altså fed. Og imens vi løber her, drenge, er det så slow motion, ligesom i Baywatch? I'll be ready. Hvad sker der? Vi skyder efter livredningsbilen. Okay. Jeg ringer lige til Lester. Ja. Vi hjælper os. Og ham der på motorcyklen skal reddes. Sådan, det er farligt at køre motorcykel. Og ham der også. Yeah. 180. Sådan. Ham her, der er en lige ved siden af os. Det skal gå stærkt nu, fordi han er på vej den anden vej. Men han er også på vej ned til vandet. Så er det vaske ikke det redningsaktion, det her. Altså der, drenge, I ved, hvad det betyder, når en person prøver at komme ned til vandet. Så prøver de at hoppe i. Ja, og det skal vi så forhindre her, ikke? Politiet er altså banen, det er vores jurisdiktion, det her, det er ude ved vandet. Han kører ude ved vandet. Vi har en perfekt redningsstrandbil jo. Så skal vi have Baywatch. I'll be ready. Han har fundet ud af, at han ikke må være her. Han er hurtig til gengæld. Okay. Det er så mere hurtigt, jeg kan komme ud jo. Go. Vi kører off-road, det er fint. Ud, boys. Hvem er det ude? Han kører videre. Tid til at redde ham. Han er også stadig. Jeg parkerer over på ham. Nej, han er... Du dræbte ham. Ind i bilen, vi skal redde ham. Han er nede på stranden nu. Kør. Han står og slås med nogen. Han er fuld. Man må ikke være fuld på stranden. Okay. Nej. Hvad laver han? Prøv lige at se det tøj. Sådan, det er perfekt, drenge. Han er oppe på den her kaj. Okay, jeg henter redningsmobilen. Okay. Vi får gæster, der kommer en til. Ind i bilen. Er det her? Han kører i den der bil. Han er bag dig. Han kører i den der bil. Og det er slet ikke set der. Mario, what? Yeah. Okay, den er rigtig dårlig til at... Kom ind igen. Nej. Kom tilbage, Mario. Kom ind igen. Luk mig ind. Vi kører efter Mario nu. Det eneste problem med den her bil, det er, at den vælger ret ofte at flyve over ting, i stedet for at stoppe den. Han er kørt galt. Ja, men jeg tror ikke, han hopper. Nej, han vender rundt nu. Så bare lige ud. Han er derovre. Nej. Han gør ikke det, jeg tror, han skal til at gøre, vel? Don't do it, Mario! Han har så meget at leve for. Vi kommer og redder dig, Mario! Jeg skulle lige redde. Han kører ud i vandet. Han gjorde det! Mario! Ud og hen og redde Mario! Hen til Mario! Jeg redder dig. Hvor er du, Mario? Det her, det er den ultimative livredderaktion. Ikke reddes. Mario, we got you. Vi har dig, Mario. Red ham. Træk ham op. Så kom så, Mario. Op med dig. Det er sådan en hjertelungemassage. Op med dig, Mario. Mario! Mario er reddet! Perfekt, du reddede ham. Yeah. Yes. Han betaler os for god service. Det er drikkepenge. Ja, 250 dollars. Skal vi redde Ben igen? Er det Ben Hasse? Kom her, jeg bliver reddet. Han prøver at redde mig! Oh my god. Au. Sådan der, han blev reddet lidt. Sådan, lad ham ligge der. Nej. Ud i vandet, så kan vi redde ham ud i vandet. Ud i vandet. Sådan. Kan vi ikke lige have fået ham op? Nej, okay. I ved, hvad det betyder, gutter. Vi skal ud og finde nye ofre, vi kan redde. Eller patienter, eller... Klienter? Ja, kunder. Det er sådan, når en livredder sidder på den der udkigstårn og ser en, der vi har drukket. Hey, ny kunde.
Der er okay, vores lige... opgave er lige blevet opprioriteret, ja. Så nu har vi politiet til at eskortere, og det vil sige mig. Så jeg skal nok sørge for, at vi får nogle gode klienter nu. Det er strandpolitiet. Han er der stadigvæk. Vores næste klient, han hedder SVN90. SVN90. Er der egentlig der? Ja, han kommer her. Jeg skal bare lige... Han er i fart. Han er i fart. Der, SVN90. Stop din bil. Kør. Møg farlig bil, SVN90. Sådan, jeg har spærret mig inde der. Så kan han redde. Sådan, køller. Find køllerne frem. Kan jeg få ham ud af bilen? Køllerne! Jeg prøver at få ham ud. Red ham! Red ham! Red hans bil! Red ham! Lad os stikke af! Hey, kom tilbage, mand! Brug dem der! Jeg skal ikke stikke af! Ja, ja, sådan, så er det køllertid. Wow, hvad? Hvem var det? Hvem var det? Det var ham der! Det er en oppressor. Han skal reddes fra oppressoren. Redde oppressoren. Det er virkelig svært at redde en oppressor, men... En taco-vogn. Altså, han prøver virkelig at dræbe os, så det skal han ikke slippe godt fra. Ej, hvis jeg lige havde nogle skud i min sniper med... Jeg blev kørt ned en taco-vogn! Jeg tror bare, jeg gør det en livred at gøre. Jeg er døde, drenge. Okay, jeg laver også lige politiet til mig. Det må de godt. Okay. Der er to her. Der er to i en bil her. Der er masser. Dobbelt. Ja. Go, go, go. Vi afskærer dem hernede. De har en superbil. Det bliver svært, det her. Ja. Ej! Vi pitter dem her. Altså! Ja! Perfekt pitmanøvre. Sådan der. Ja. Nu, sådan der. Ja. Og så køllerne. Frem med køllerne. Jeg skulle lige have været derinde. Nej, dreng, jeg står på. Ja! Yeah. Nej, what? Nej, det er ham der cockswonger igen! Ej, folk på presser, de kan simpelthen bare ikke styre sig. Nej, drenge! Det springer i luften! Nej... Nå, jeg ringer til forsikringen igen. Pas på, kønne! Jamen, jeg prøver da! Drenge, kan I ikke lige samle jer, fordi jeg har en gave til jer? Det er jo nede på stranden. Kønne, hvad laver du nede på stranden? Vi sagde, at vi på stranden. Jeg sagde, at alle andre skulle tage på stranden. Wow. Kønne, jeg kommer lige og fisker dig op i min nye helikopter, som er en livredderhelikopter, faktisk. Jeg tager ned til Kønne. Okay, prøv lige at blive der. Svæv der i luften. Du kan svæve dig. Jeg tager dig! Du prøvede at ramme mig. Du har luftassistance, ja. Så nu kan du køre hen og redde folk, og så kommer jeg og hjælper med at redde dem. Fra luften sammen med Kønne. Jeg har spottet en person her, der skal reddes. Vi mangler bare lige bil backup. Den svævende bil derovre. Er der også redning om der? Jo, en redningsdeluxe. Hvis vi bliver her, så kommer han måske ned til at... Ej. Wow. Hvor er det nederen lavet? Han skal lige dø om det. Han flyver rundt og dræber folk, så det synes jeg ikke er særlig fedt lavet. Så jeg tager lige min oppressor og redder ham med den. Må jeg komme ind i din bil? Ja, du kommer bare ind i... Se, hvor vi skal hen. Der er en, der er tæt på noget vand hernede. Lige ved nede ved åen. Vi er lige proaktive livredder. Altså, der er nærmest kun 300 meter ned til vandet. Det er alt for tæt. Det er møgfarligt, det der. Ja, han står bare der. Okay, vi tager lige en snak med ham. Så mester, vi har bemærket, at du er tæt på vandet. Hvad har du at sige til dit forsvar? Har du en billet her? Han ligner en togkonstruktør. Eller. Ja, det ligner lidt Putin. Men må vi se dit rejsekort? Altså, du ved godt, hvis du er tavs, så bliver det bare endnu værre for dig. Dengo, det er jo ikke det, vi skal. Nej, det var ikke meningen. Træd væk fra vandet. Træk væk fra vandet. Gå den retning. Træk væk fra vandet. Sådan der. Træk væk fra vandet. Ja, sådan der. Vi skal have ham længere væk fra vandet. Hvordan kan vi... Det er nødt til at være sådan, når du ikke... Jeg tror, han forsvinder lige om lidt. Perfekt redning, det der, dreng. Det var en textbook-redning, det der. Ja, faktisk nemmere. Han er nemmere at redde ham, det. Det var den nemmeste klient, vi har haft hele dagen. Kan han nogen drikkepenge? Det tror jeg ikke. Nej. Rolig nu. Rolig nu, buddy. Så rolig nu. Rolig. Jeg har fundet sin minigun. Sådan der. Drikkepenge. $500 i drikkepenge for at redde ham. Nice. Vi kan faktisk tjene okay penge, hvis vi bliver ved med at gøre det her. Ja. Lige level up. Det er jo heller ikke derfor, vi gør det i Dinkwell. Vi gør det jo ikke for at blive rige. Vi gør det jo for at redde folk. Ja. Sikke mange damer, der bare skal reddes her. Hello, ladies. Der er virkelig redningsaktion her, mand. Hey, hvorfor flygter I? Jeg redder dig jo bare. Kom nu, altså. Ja. Ham der ligner lidt en dværg. Det skal han lade være med. Det der kører ikke noget, han ligner en dværg. Jeg kan godt lide dværg. Stakkels hende her, hun blev bare kørt ned og alt muligt. Hun mangler en arm. En arm er faldet af og alt muligt, Dengo. Ej. Hvor er det synd. Så går der bare Mad Max inden der. chill, man! Jeg er ikke med i din Robot Wars-bil der. Der er nogen, de skal reddes der. Tjek lige, om det er solgren på, Kønne. Og lige hende der, hun ser ud, som om hun glitcher lidt. Altså, solens UV-stråler, de er meget farlige for jer. Hvad sker der nu? Ej, ham der! Hallo, du der! Du er for tyk til at være hernede. Du skal... Der er faktisk ikke noget galt med at være tyk. Men hernede, der er en vægtbegrænsning på grund af stranden. Kan ikke tåle at holde til vægten. Jeg ved det ikke, du tager kære streng. Flygt, vi skal redde os selv. Tak fordi du så med alle sammen. Vi ses igen i næste video. Hej!